Jeg er godt nok træt af, at jeg har mistet Nagasaki-mode. Jo, jeg kom i tvivl. Hvad var Boris, han sagde til mig, at vi ikke enige om? Skulle jeg ligge på fingrene der. Sådan her. Og så bare svinge almindeligt. Stræk ben. Han er tilbage. Jeg skulle lige få den her for lang. Stop. Stop. Hvad? Hvad siger du? Skal vi se, om vi kan slå en lang, lav under træet. Kunne jeg ikke. Jeg holder den lavt. Jeg skal holde den under 5 meters højde. Og så skal den flyve cirka 180 meter. Så det vil vi prøve. Den blev holdt lavt, men fløj 160. Absolut med godt slag. Tak. Lige på. Den er nok slået 70, den der. Jeg tror, den er lige længst. Jeg tror, der giver op bak. Go, go, go! Fuck! Tak.